Mobning og seksuel chikane er tabu i mange virksomheder. Scandlines sejler mellem Danmark og Tyskland. Det er en stor arbejdsplads, og mange af medarbejderne bor i perioder på skibene. Mange mennesker tæt sammen kan give anledning til misforståelser omkring acceptabel adfærd. Scandlines har indført en politik, så der er klare retningslinjer for, hvad der er acceptabel adfærd, så man kan tale om problemet, hvis det opstår, og derefter handle rationelt. Henrik Hansen er faglig sekretær hos 3F og har i mange år arbejdet på færgerne. Så grunden til, at vi ligesom valgte at lave den politik, det var fordi, at vi havde haft nogle sager, specielt en sag, hvor både de lokale ledere og os som tillidsrepræsentanter, vi vidste ikke rigtigt, hvordan vi skulle håndtere sagen. Der skulle sættes ord på, før en politik kunne blive til virkelighed. Den almindelige debat forstærkede desuden nødvendigheden af en politik. Der manglede vi ligesom et eller andet redskab, så jeg startede faktisk med mig selv fra toppen og sige, at vi skal have et eller andet ind i nogle rammer. Og jeg lavede sådan et draft til, hvad vi kunne arbejde med. Det draft, det sendte vi så til vores samarbejdsudvalg og spurgte, om der var nogle af dem, der kunne være interesseret i at hjælpe os med at få udviklet det her, således at det kunne bruges i den daglige drift og i den daglige dagen. For det var dem, der oplever det til dagligt. Det er dem, der får henvendelserne til dagligt. Så det var vigtigt, at vi ligesom fik startet det rigtige sted, og vi sørgede for, at alle de medarbejdere og alle de niveauer i organisationen, der havde behov for informationen, fik denne her information. Simon Terkelsen er supervisor ombord, og via hans arbejdsområder med catering, retail og personaleansvar, er han tæt på den daglige praksis. Helt nyt var det dog ikke at arbejde med mobning og seksuel chikane. Vi har det, der hedder Code of Conduct, så vi havde egentlig en politik, som dækkede, som alle skriver under på, når man starter. Vi skal behandle hinanden ordentligt, og vi må selvfølgelig ikke genere og diskriminere folk. Men vi havde ikke en egentlig politik, som gik på krænkende adfærd eller den del. Vi havde en sag for noget tid siden, hvor en ung mand og en ung pige, kan man sige, de havde skrevet sammen på Facebook og andre medier, og det kan man jo så sige, det ved vi ikke, hvor meget der var i det, men sagen endte så ude i af pigen. Under en vagt på færgen følte sig krænket af drengen. Og det resulterede så selvfølgelig i, at hun gik til sin leder og påpegede de ting, der havde været. Jo, ikke? Simon mener, at der kan herske en speciel jargon ombord på en færge. Der er jo nogen, der bor her ombord, og det er jo deres andet hjem, og så kan man jo godt blive lidt måske familiær og lidt løsluppen i tonen. Og så nogle gange kan der jo falde nogle bemærkninger, som går måske lige over grænsen, både under bæltestedet, men som måske bliver lidt for nær for nogen. Ikke? Den ene kan synes, det er sjovt, og den anden synes faktisk ikke, det er særlig sjovt. Ikke? Så det er sådan, det kan være mange ting, men også sådan noget med noget seksuel undertone. Ikke? Nogle søfolk, der har været lidt for længe væk. Ikke? Store virksomheder, når der sker sådan nogle ting som det her, så vil alle folk jo have en holdning til, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, og hvad der er kutyme, og så kan man sige, der er også nogle folk, som mener, at man skal kunne tage sådan nogle ting, skal man også kunne tage en vis gram for sjov, ikke? Og sådan nogle sager, som er meget personlige, så bliver de også opfattet meget, meget forskelligt fra person til person, hvordan de oplever selve det, der er sket, jo, ikke? Samarbejdsudvalget hos Scandlines fik udarbejdet en vejledning til, hvad man som medarbejder gør, hvis man oplever krænkende adfærd. Vi har kommunikeret ud via vores samarbejdsudvalg, og derudover så ligger den i vores personalehåndbog og er tilgængelig på intranettet for alle medarbejdere. Så der, de kan komme ind, og så kan de trække den ud. Vi kører generelt, at vi lægger vores policies ud på intranettet, så de er tilgængelige for vores medarbejdere. Det kører vi så en løbende opdatering på, se om de er opdateret og er, som de skal være. Det gør vi cirka en gang om året, sådan i en rotation. På intranettet ligger også et skema til indberetning. Endelig har Scandlines en whistleblower-ordning, som alle kan bruge, både kunder og medarbejdere. Whistleblower-ordningen var faktisk startet lidt før, vi startede med selve denne her ordning. Og whistleblower-ordningen blev kreeret, fordi vi simpelthen ikke ønskede at være i en situation, hvor at vi ikke havde, hvor vores medarbejdere og også udefrakommende kunder eller lignende ikke havde mulighed for at komme ind og fortælle os, hvis der foregik noget i vores organisation, som vi ikke ønsker. Vi har nogle meget, meget strenge regler for, hvordan vi ønsker at opføre os etisk i forhold til omverdenen og i forhold til, hvordan vores medarbejdere skal gebære sig. Så derfor var det vigtigt, at vi gav en mulighed og et redskab til, at folk, som ikke ønskede at stå frem umiddelbart, havde en chance for at komme af med de her oplysninger, således at vi kunne agere i forhold til dem. Og hos Scandlines mener de, at deres Code of Conduct, indberetning af upassende opførsel og whistleblower-ordning tilsammen har den ønskede effekt.
Der er ikke nogen, der har henvendt sig decideret med whistleblower-ordningen. Der er ikke noget, der er kommet frem i den overhovedet, men den er til stede, og den ligger på vores intranet, således at folk kan kontakte os. Scandlines har lavet en optrapning, som medarbejderen kan gå efter. Der er en god mulighed for at komme i kontakt med os generelt set. Generelt set så anbefaler vi først, at medarbejderen taler med deres chef. Så frem medarbejderen ikke ønsker at tale med deres chef, så har de muligheden for enten at gå til deres tillidsrepræsentant eller til HR. Derefter kan man så involvere HR, hvis det er enten fra tillidsrepræsentantens side eller fra medarbejderens side. Man har også muligheden for altid at gå over sin chef til chefens chef og tale med vedkommende, hvis man ikke ønsker at få det på det niveau til at starte med. Så har man endelig muligheden, hvis det er, at man ikke har mulighed eller føler sig tryg ved at bruge de direkte kontakter. Det kunne jo være, som vores CEO brugte eksempel, at det var ham, der var problemet, at man kan bruge whistleblower-ordningen og komme den vej igennem til vores legal compliance-organisation, således at vi kan behandle det. Derfor er det rigtig vigtigt, at man har nedskrevet nogle regler og nogle retningslinjer, hvordan man behandler sådan nogle sager her, ikke? Så alle bliver behandlet på dels på en fair måde, retfærdig måde og ikke mindst en ens måde igennem sådan et forløb her. Og så til det store spørgsmål. Virker en nedskreven politik? Vi har ikke haft flere sager efter den her, vel? Så det håber jeg da, at det også er en årsag til, at der er den dialog, at folk så tænker mere over, hvordan vi egentlig går og kommunikerer med hinanden. Ikke? Det må vi næsten sige, at den gør, for vi har ikke haft noget. Siden vi lavede den, har vi faktisk ikke haft nogen henvendelser. Vi har faktisk ikke haft den i brug. Og det kan man så sige, at det er sådan en styrke eller en svaghed. Og jeg vælger så den positive tilgang at sige, at det er en styrke for os. Fordi vi har også en sikkerhedsorganisation, hvor vi på hver eneste sikkerhedsudvalgsmøde behandler eventuelle krænkelser eller seksuel chikane af nogen art. Og der har heller ikke været nogen sager i forbindelse med det. Og vi har præsenteret den i det her sikkerhedsudvalg også, således at de ved, at denne her policy og denne her mulighed for at komme af med eventuelle uheldige omstændigheder er tilgængelig.